Hej alle sammen jer derude. I dag skal vi lave rugbrødslagkage i Askers TV-køkken. Til det skal vi bruge bananer, marmelade, rugbrødsbolle, solbær, chokolade og piskefløde. Og så en speciel hemmelig ingrediens. I dag så bruger jeg bare lige 2 bananer. Det er jo egentlig også kun én lagkagebund, vi skal bruge dem på. Men det vil nu alligevel være meget fint. At bruge flere bananer, hvis man altså laver større lagkagebund. Så hakker vi chokoladen. Ja. Vi tager den jo i 3 bunker i dag, fordi at det er vores store kultur med chokolade. Vi har det fra lillebukkebruse, storebrugbruse og mellemstorebrugbruse. Så er det tid til at skylle blåbærne. Og som det sidste tager vi og pisker flødeskum. Det er jo faktisk sådan, når man skal vide det helt sikkert, at flødeskummen, den må ikke være flydende. Så når man vender flødeskummen på hovedet, så må den helst ikke falde ud. Så ved man, hvis den ikke falder ud, så er det flødeskum. Og hvis den falder ud, så er det stadigvæk piskefløde. Sådan. Nu er det så tid til, at vi skal lægge kagen sammen. Dejligt med sådan noget her flødeskum og sådan noget der lagkagebund. God gammeldags rugbrødslagkage, det er jo en rigtig god dansk ret. Og så når man putter noget solbær ovenpå, så er det jo helt perfekt. Og så når bananerne kommer ovenpå, så er det en perfektion. Så er det jo lagkage tid igen. Ja, og så er det jo flødeskumstid igen. Og så kommer en, vi jo nok alle har ventet på.
chokoladen. Og så er det jo blåbærnes tur. Ja, så altså det store øjeblik, som vi alle har ventet på, hvor vi skal se, hvad special ingrediensen er. Og det jeg tænkte, at den skulle være i dag, er den her pynt. Det vigtigste overhovedet. Ja. Så er kagen færdig. Ja, det var så alt for denne gang. Jeg håber, vi ses en anden god gang.